Undskyld bro. Ja. Ved du, vi kan få noget doping ind? Jamen, han står lige her rundt om hjørnet, så I kan bare spørge ham. Tak. Tror jeg lige hørt. Hey bro. Hey, kom og få penge nu. Ja, Hvor meget skal du have? det ved jeg ikke. Egentlig. Hvad har jeg råd til? Hvad koster det? Det er 57 kroner per mil, 100 ml, eller gram, du kan måle begge ting. Men I skal lige vide, at jeg er der og laver aftaler, men jeg kan sige, hvor jeg kan købe det. Skal jeg bare fortælle dig? Ja. Jeg tror også, det er ham der. Ja, fortæl nu. Er dig? Ham der laver aftalerne her søndags. Cool. Ja, jeg skal have en pakke. Du kan have 750 år. Tak. ses godt. Præcis. Nej, han skal også have noget jo. Nej, jeg tror ikke, han Det var en aftale, at begge to skulle gøre det. Hallo. Idiot. Hey, Ayub! Ayub! Hvad så? Altså, jeg ved det. Hvad er det, der ikke går, hva'? Det går virkelig. Åh! Du skal ikke snakke mere om mig sådan der, mand. Svans! Hey, vent! Hvad laver du, mand? Hvad laver du? Skal du være, mand? Skru mere, mand! Hey, hvad er mine venner? Skal bare lige vide, jeg er all natural. Er I okay, gutter? Ja. Kom, guys. Du er min største held. Are familiar faces, worn out places, worn out faces, bright and